Jeg hedder Rasmus Jørgensen, og jeg ejer Hillerød Vinkompagni. Advenue har været en super god sparringspartner på de sociale medier, og særligt annoncering af Facebook og Google. Advenue er gode til at være fleksible og er nemme at komme i kontakt med, og har altid god råd og vejledning til, hvordan vi skal gøre det fremadrettet. Mit indtryk er, at Advenue har været en god samarbejdspartner for mig, fordi de er kompetente, de ved, hvad de laver, og har altså nogle kreative idéer. Jeg vil helt sikkert anbefale andre at samarbejde med Advenue, netop fordi de er kreativt tænkende, de er nytænkende, de tænker ud af boksen, og de står altid til rådighed for os som kunder.